tror, der er rigtig mange af os mennesker, som har lidt et samlergen i os. Og det ligger nok fra naturens side, fordi vi kommer fra en tid, hvor vi har udviklet os, hvor vi ikke havde så meget, som vi har i dag. Man kunne ikke bare lige gå ned i Elgiganten og købe et nyt fladskærms-tv, hvis man havde brug for det. Så nu, det ligger i hvert fald stadigvæk lidt i mig, det der med, at jeg har svært ved at smide ting ud nogle gange. Og det betyder også, at man kan komme i en situation, hvor man har været måske oppe på loftet, op i skunken deroppe, eller været nede i kælderen, ikke? Og lede i de gamle flyttekasser, man har, så opdager man måske, nej, det er min gamle frimærkesamling, eller alle de der klistermærker, jeg samler på. Og så kan det også være, at man tænker, det kunne godt være, at jeg skulle komme videre i livet og skille mig af med det. Altså, det er måske gået op for dig, at det ikke er synderligt maskulint at samle på glansbilleder, når du er en mand. Så du tager ned forbi et eller andet auktionshus og viser det frem og siger, her har jeg det her. Kunne det ikke være nogen penge værd? Og du har allerede, er begyndt at tælle dollars, gnider dig nærmest i hænderne og overvejer, om din Ferrari skal være rød eller gul efterfølgende. Og så tit får man så at vide, at den er ikke rigtig noget værd. Men der er også andre gange, hvor man kommer ned med nogle ting, som du for eksempel kan høre lige om et øjeblik, og aflevere noget, som så viser sig at være rigtig mange penge værd. Her er der et lille klip fra TV2-programmet Auktionshuset. Der er ikke rigtig noget, der taler imod værket. Det er et værk, der bestemt skal koste lidt penge. Jeg tænker, at en fornuftig vurderingsleje vil ligge på omkring 150 til 200.000 kroner. Det var ikke meget. Det var ikke meget? Nej. Nej, Kirsten, så tror jeg faktisk ikke lige, du hørte efter, hvad der blev sagt. Altså, det var 150.000 til 200.000. Det var ikke meget. Altså, hvad pokker snakker du om? Er du klar over, hvor mange uder hjemme, du kan købe for 200.000 kroner? Altså, du kan købe så meget garn, at du kan lave et par vanter til dine børnebørn hver eneste dag resten af dit liv, hvis du skulle have lyst til det. Hvorfor pokker er du nu så grådig? Altså, al respekt for kunstneren af det her maleri. Og ja, indrømmet, jeg har absolut ingen forstand på kunst. Men hvis jeg så det her maleri i en lille bod på et krammermarked et sted i Nordjylland, så var jeg nok gået videre. Jeg havde ikke engang givet at kigge på det. Det er virkelig grimt. Altså, hvad med bare glæde dig, Kirsten? Hvad med bare du glæder dig over det faktum, at der på et tidspunkt har siddet en kunstner og klattet lidt med nogle oliefarver på et tomt lærred, som nu kan finansiere bankoplader i seniorklubben resten af din tilværelse? Jesus Christ, Kirsten. Det var ikke meget. 200.000!